sådan det her afsnit der. Få bygget mit hus færdigt. Og så også få minet lidt. Ja. Så vi starter bare. Fundet noget. Jeg tror lige jeg venter. Det bliver lidt så jeg kan sove. Sådan der. Lol. Bok. Nå, det var fint. Jeg skal lige kunne vende tilbage igen. Nu løber jeg kun skråt. Og den der. Er der ikke en mine her et sted? Jeg synes altid når jeg starter sådan et sted her, så plejer der at være en mine. I dag ikke. Og der var ikke nogen mine. Her. Ja. Prøv lige at gå ned i den. Sådan. Og der. Så kan jeg altid lige bygge mig op igen. Så. Har fakler med. Iron. Yes. Skeleton. Nu glemte jeg at sætte tid til. Det gør jeg lige hurtigt. Nu godkendte jeg så lige computeren, så der kommer lige ved til at sætte til opladning. Så. Sådan der. Men undskyld, det kan godt være, den bliver lidt længere så. Men jeg håber det går. Vi kan altid bruge noget kul til at brænde med. Eller, ja, jeg tror også jeg skal bruge noget fakler og sådan. Tjekker lige den herude først. Så kan vi gå ind i den der bagefter. Tag lige det her. Sådan der, så bliver det lidt nemmere. Også noget kul heroppe. Ja. Der. Så går vi videre længere ned. Længere ned. Den er
Åh. 11. Stopper lige der. Der. En zombie. Og det er en stor cave. Jeg tror vi kommer ned i den her cave på den tidspunkt igen, ikke? Der var zombie. Ej, der sidder en bug derovre. Spider. Spiser vi lige. Rammer. Iron. Måske jeg lavet en pickaxe ekstra. Au. Også lige kunne finde tilbage igen. Jeg skal ikke gå for langt ind. Der var der heller ikke noget. Tror jeg godt. Nej, det er ikke lige til. Så videre herovre. Og herinde. Og der var der. Træ med. Ja, godt. Fuck. Sådan der. Jeg tror den er en eller to har tilbage. Så der er lagt mere i denne side af caven. Jeg skal lige huske at sætte fakler, for ellers ved jeg ikke, hvor jeg er gået. Det er bedre. Vend nu lige med. Og yes. Ja, den har 2 tilbage.
den færdig først. Sådan der. Og vi lige gå herop. Der var mere køl. Det gider jeg ikke lige tage lige nu. Det der er træls ved kul, det er bare træls at hak, synes jeg. Så derfor venter jeg lige lidt med det. Diamonds! Jeg har 30 iron ore. Ej! Ej, hvor heldig kan man være. Hvor heldig kan man være. Hvor mange er der lige? Er der? Det er den største ore, man kan få. Hvor mange er der her? Det her er måske lidt for OP. Det har jeg alligevel aldrig prøvet før, når jeg spiller single player. Her er 13 diamonds. 12 diamonds. Nej, 13 diamonds, undskyld. 13 diamonds. Og guld, og hvad er det nu? Det er kul. Okay, så vi har et crafting table her. Vi har også en masse kul, så det er sådan her. Det gør vi lige. 16 ind der, brænder noget iron. Det er for sindssygt, det der. Det er for sindssygt. Jeg skal lige passe på. Jeg har aldrig prøvet at se to så store ores ved siden af hinanden. Og i map... det er tæt på. I map generator, hvis I ikke tror på mig, så har jeg skrevet en /gaming map generator. Så kan I selv gå ind og tjekke, at jeg ikke har bare sat den ned med GM. Så kan I gå ind ind under map, flere map settings, og så skrive /gaming op i map generating. Så kan I selv prøve at gå ned i caven her. Så kan I se, at jeg kan snyde mig til det. For der er sikkert nogen, der tænker, du har bare sat det GM, inden du startede episoden, og så har jeg bare gået ned i den mine der. Så kan I se, at det har jeg ikke gjort. Og jeg havde skrevet jeg havde lavet map generating for den sikkerheds skyld, fordi der er sikkert nogen, der havde tænkt det, hvis jeg havde fundet noget andet sindssygt. 14 diamonds. Nå. Jeg kan ikke helt matematik. Jeg kan ikke lige lidt brand færdig. Jeg tror, jeg skal godt nu. Så er det det. Og jeg tager lige det her iron herovre. I stedet for en skole. Græs. Det vidste jeg ikke, at den voksne i caves. Det var lidt dumt af mig.
Hop. Gold, det skal jeg også lige med. Nå, men der var sådan noget gold over ved der, hvor jeg fandt diamonds. Så skal vi lige over. Så lige det her her først. Nå, der var også gold. Jeg tager også lige. Så. Og ned. Jeg hader at bygge mig over lava. Så er det måske også lidt sindssygt, at jeg gør det med 14 diamonds på. Hvorfor at se? Jeg er bange for, at det bugger, og så var jeg ned i lava. Derfor er jeg sådan lidt forsigtig. Så er jeg. Så tager jeg lige lidt op. Er det op? Den skal ikke ned. Jeg kan godt lige tage ned og undersøge det her nu. Lapis. Lidt. Jeg lige godt fortænke den her. Nej, lava. Au. Jeg hugger lige en iron over med en fakkel. Jeg kan altid bruge iron som sådan en. Så. Hvad? En diamond mere. Hvor sindssygt. Hvor mange? Ej. 19 diamonds. Bange for, I ikke tror på mig. Hvis I ikke tror på mig, så gå ind og prøv Map Generate. Let's go / gaming. Så kan I gå ned i den her cave.
inden I skriver, at jeg hacker, så prøv lige at gå ind og tjekke det. Vi skal lige over. Og den cave her lang. Og hvis jeg så skal vi spille med at gå meget længere i den. Der er mange veje. Håber jeg kan finde ud igen. Ja, så må jeg bare grave mig op. Gold. Og jeg sætter lige en fakkel. Skal I bedre se. Nu tror jeg hjemme op. Jeg skal lige finde, hvad det her noget kom på. Ja, det tror jeg. Ja, det var det. Det kan jeg huske. Ej, jeg tjekker lige det derinde. Lava. Det, obsidian og lava, det, der plejer altid at være damage ud, så jeg prøver det. Vi skal også op og bygge på hus, inden episoden er slut. Så går vi da helt. Sådan der. 19 diamonds og 2 stacks redstone. 18 gold. 47 iron ores. Og jeg tager lige dermed. Kan nu? Yes. Ej. Mit svær. Må ikke springe den? Spider. Godt spænd. Jeg kan en bue. Og jeg troede lige den der svamp, det var en spider. Det var det så ikke. Kom tilbage til det. Tag lige hurtigt her. Det har nok været lidt kedeligt at se mig mine det meste af den her episode. Men det skal der jo også i Minecraft. Det skal jo mines. Ellers har man jo ikke ressourcer til at lave de forskellige ting. Og vi tager lige der iron. Og så går vi op. Ja, nu har jeg sagt det sådan lidt mange gange. Men nu går jeg op, medmindre jeg ser noget rigtig godt på vejen. Men ellers så går vi op. Den her vej, eller den her vej. Her, sådan der. Jeg tror det er net, det er det også. Det kan jeg se på lys dog. Nej, hvad? Ej, så fejler jeg. Det er dag. Her, jeg kom ned i en anden, og jeg kom op ad en anden. Okay, hvor er vi henne nu? Nå, her. Lol. Det var der, hvor vi gik ned. Så kommer vi op her. Ja. Og der var sus. Ikke. Det var det. Okay. Så må jeg lige nok få lavet mig en iron axe. Så går derover.
derud. Beton. Diamonds, red, stone, gold ore, vi i den anden. Sådan. Det der. Den kan også lige bruge op derovre. Så er det pis. Derinde. Så begynder vi at gå derover af. Herover. Nej. Det var en grimboks. Hvad kan jeg lave mig om til? Det gør vi. Sådan der. Jeg tror jeg lige kan nå at få lavet siderne på huset, inden vi siger farvel for den her episode. Taget skulle være birketræ. Nu er ellers ville det næste gulv ikke birketræsgulv. Så jeg fældet vores hus. Det skal jeg nok lige lave. Så. Det er godt, jeg har sådan en skov her ved siden for. Og vi kommer i hvert fald ikke til at mangle birketræ. Okay, der er en birketræsskov, tror jeg det hedder, over ved siden af. Det må vi så det. Har jeg nok? Ja. Nej, jeg hakker lige lidt mere. Eller hugger lige lidt mere. Så skal vi den her. Så er det vist... Nej, jeg vil helst slå på en stack. Det gør vi. Nemlig på 4 stacks planks, eller 4 stacks med planks. Det kommer lidt over en stack. Det går nok. Og et æble. Og masser af æbler. Så. Nu må de lige falde ned, så kan jeg komme over og hente dem senere. Så. Kan vi få lavet stolperne. Eller i hvert fald nogle af dem. Det skal være 4 op igen. Kom nu. Lige også den her. Sådan der. Så en halv stack. Så gør vi lige sådan her. Så gør vi lige sådan her. Jeg tror vi laver trappe. Vi gider bare ikke stige.
bliver nok lidt underligt. Der bare så sådan en mega træhus. Sådan en mega blok. Lige ude midt på græsset. Der står der sådan en giga træblok. Den smider vi herop. Okay, så skal vi lige prøve her. Så sover vi lige. Ej. Der. Godt. Ej, vent. Vi gør sådan her. Fjerner vi også lige den her. Sådan der. Kom nu. Sådan der. Så bygger vi lige det her herude. Så i næste episode tror jeg skulle have fundet mig noget sand, så vi kan lave noget glas. Sådan der. Og der bliver ikke lige lavet tag, for jeg ikke lige har nok birketræ. Og det må vi hakke i næste episode. Au. Så laver vi sådan her, så man bare kan gå direkte op til næste. Jeg laver lige den her trappe færdig. Og så tror jeg også, at jeg må slutte den her episode. Skynder mig lige. Der. Ej. Fail. Nå. Vi ses i næste episode af Let's Play Minecraft med Slash Gaming. Altså episode 3. Vi ses i næste episode, som er episode 3. Det var Let's Play Minecraft Slash Gaming. Hej hej.